Jeg hedder Paul Schülein, og jeg er arkitekt. Og fra 1. januar er jeg kongelig bygningsinspektør, hvor jeg blandt andet har Hirschsprungs samling som en af de bygninger, jeg skal tage mig af. Når man kommer ind i det her rum, så er det klart en mangfoldighed af billeder, men der er for mit vedkommende et billede, som straks fængsler en meget, selvom det hænger i en mangfoldighed af andre billeder, og det er netop Eckersbergs billede af kvinden, der sætter sit hår og kigger ind i et spejl. Det her billede er for mig et meget unikt billede. Det er for mig en perle at kunne male et så lille billede og udtrykke så meget på én gang. Og så er det unikt i hele sin enkelhed, hvor mange af de andre billeder har mange flere budskaber. Det synes jeg er fantastisk ved det billede. Det hænger hen i et hjørne, så man skal ligesom gå efter det for at finde det. Det, der er interessant, synes jeg, det er, at det er en kvinde. På det tidspunkt er det næsten altid mænd, der bliver gengivet. Hvor det her, det er et af de første kvindelige gengivelser, og i særdeleshed uden tøj på, eller delvis i hvert fald. Man kan jo se også i spejlet, at man kan se overdelen af brysterne, men ikke hele brystet, og det er sådan meget diskret antydet, men på den måde får man egentlig flere ting i det her billede, selvom det i virkeligheden kun er én figur. Jeg synes, det er meget interessant, at der er et spejl med på billedet her. Der kommer to personer på billedet, hvor man i virkeligheden kun illustrerer den ene, men spejlbilledet af kvinden forfra får man ved at se spejlet. Og det er jo en fantastisk gimmick, man kommer ind på der. Hendes øre er ekstremt rødt og meget, meget stort i forhold til, hvordan et kvindeøre måske skulle være sådan yndefuld. Fordi man kan sige, at kroppen og hele måden, kropsfiguren står på, er meget smuk og fantastisk. Og man kan se det interessante, at hvis man går det rigtigt efter, at der mangler for eksempel en ørering, der skulle hænge ned herover, så er det ikke helt korrekt gengivet, men det er heller ikke det, der er det vigtigste. Det vigtigste er formen og farvesætningen. Det, der er fantastisk ved det billede her, det er, at det er så lille, og på den måde alligevel udtrykker lige så meget, som et stort maleri kunne gøre af den samme figur.